I går aftes oplevede vi noget meget tragisk. Der er nemlig fundet en morder i Nordre Soderbro. Han har angiveligt dræbt eller forsøgt at dræbe 3 personer. Jeg vil stille direkte om til min kollega, som står på gerningsstedet. Jeg hedder Mathilde Andersen, og jeg står herude ved Nørre Soderbro-skolen, hvor der i går fandt en tragisk hændelse sted. Jeg har besøg af politikommissær Christensen, som vil gå mere detaljeret ned i morgen. Hvordan kan det være, at I ikke stoppede morderen efter første mord? Richard Wallén var simpelthen så normal, at ingen har mistænkt ham for at have gjort noget. Han dækkede sine spor simpelthen så godt, at der var ikke nogen, der tænkte på, at det faktisk kunne være en skolelærer. Han har byttet sin bil op til flere gange, for at ingen skulle kunne mistænke ham for, at noget er sket. Hvad kunne motivet være? Hvorfor har han gjort det? Vi er ikke helt sikre endnu, men vi mistænker lidt Richard Wallén for at have haft skizofreni. Og udover det, så har man fundet rester af stoffer i hans blod. Jeg ved ikke, hvad der sker nu. Vi vil hellere finde ud. Tilbage til studiet. Endnu et mord er fundet. Og videre til sporten. Caroline Wozniacki er netop vundet sin første kamp ved turneringen i Singapore. Det var en meget, meget hed kamp på 3 timer og 15 minutter mod Maria Sharapova, hvor de blandt andet var ude i 2 tiebreaks. Men til sidst kunne Caroline Wozniacki trække den længste tråd, og hun vandt kampen.